Hej og velkommen til i dag. I dag der skal vi lave flaskehalsen drejer. Og jeg tror vi stiller hinanden 2 spørgsmål hver. Ja, for det starter. så bliver den for lang. Ja, og så gider den ikke fylde ud, som ikke irriterende. Okay. Jeg hedder Tristan, og det er Frederik. Og det er Vilo. Hold nu munden, de ved godt det er mig, fordi det er min kanal. Nej, jeg hedder Søren. Okay, Tristan, du starter med mig. Okay. Hvis du skulle lige på det mens. Ja. Må jeg få lidt? Hvad er mit yndlingsslik? Hvad er mit yndlingsslik? Jeg skal starte med den bogstav. S. Nej, det passer ikke. Det er slik, vel? Ja. Surt slik. Nej. Slik. Nej. Du har ikke taget. Krymmer med valgmulighed. Ja, hvad? Nej, det gjorde du heller ikke ved mig engang. Jo. Jo. Nej. Jo. Nej. Jeg lover at gøre det her. Surt. Lorte. Lakrids. Eller. Surt. Skide. Nej, jeg ved ikke. Surt. Trælakrids. Surt. Ej, så den find på en anden en. Den her skal jeg skrine om i. Tristan find på en anden en. Okay. Hvad for et tror du, der var mit yndlingshus? Nummer 1, nummer 3, nummer 4, nummer 2. Ej, Tristan, kom nu med et ordentligt spørgsmål. Okay. Det var noget fra Instagram, Hvorfor? fordi det er sjovt. Hvor mange opslag har jeg lagt op på Instagram? Nå, fuck, det ved jeg ikke engang selv. Jo, jeg gør det. Jeg gør. Hvor mange så? Du har lagt noget op med 20. Nej! 20 opslag. Ja, over 20. Du må da være gagaglig. Skal vi ikke lave Har du lavet mere? Det ved jeg ikke. Jeg har lavet flere end 20. Lad mig lige vige mit ord. Ej, så starter jeg bare. Okay, hvad hedder min far på Instagram? Han hedder. Jeg ved ikke engang, hvad din far hedder. Frederik, du er ikke med. Rækker du lige fuck? Nej, jeg har ikke den der, og så den der. Og så blev det til fuckfinger. Ja, så bliver du til fuckfinger. Nej. Er det her fuckfinger? Nej, det er sgu da ej. Det er den der. Okay, Tristan, kom nu. Men Jamen, jeg ved. det starter med H. Henrik Svensson. Nej. Henrik Kornum Svensson. Ja. Eller. Nej, det er ikke det. Der er noget andet. Okay, jeg spørger din far. Nej. Så er jeg blank. Pas. Pas! Okay, han hedder Henrik Svensson. Punktum. Nej. Jo, han gør. Henrik Svensson. Henrik Kornum Svensson. Punktum. Jamen, det skulle da bare et punktum fra, hvad jeg sagde, mand. Nej, tak. Du tak. Så nej. Du fik sgu da peanuts. Du fik sgu da peanuts. Jeg elsker peanuts. Peanuts er min Jeg skal leve med dem for evigt. Okay, jeg skal prøve at se, om jeg kan bort det. Fuck, jeg er syg. Fred! Jeg tog ikke engang Jeg tog kun rester. Hallo, Frederik, det skal du ikke. Hvorfor? Jeg har bare ikke det med. Der blæser. Så. Og satan, Hvordan sætter man den her på nu? hvordan laver man butterflip overhovedet? Fuck you. Der er rullet tomaten. Hallo, Frederik, kom nu til min. Er det min ret din? Hop! Nej! Hallo, Frederik, er du værd? Jeg kan ikke Jeg giver dig et spørgsmål. Hvorfor er det Det er lige meget. Nej, skal ikke give ham, du skal give mig. Er der ikke med? Okay, hvor mange skolebriller har jeg? Tristan, valgmuligheder. 3, 6, 9 eller 12. 3, 6, 9, 12. Okay, 12. Nej. 3, Nej. 9.
6. Ja. Seriøst, kun. Sexy lady. Ham der, skriv i kommentaren, hvis I synes, han er klam. Nej, det er jeg ikke. Jeg ved bare. Han er sexy lady. Nej. Skriv, hvis han er klam. Hvis han er klar, men ham der Frederik, han siger lidt med bikini på. Nej. Jo, du gør. Ej. Husk, du lever nu på YouTube. Nå, Men det gør kom, jeg. Tristan. Find på. Nå, nej, det skulle jeg. Hvad? Jeg sagde bare. Det er altid mit koder. Tristan, Du ved godt, Tristan, I kom kan nu. se det på YouTube. Ej, kan I se min wow? Nej, hvis vi ser den der video, så kan vi bare høre, hvad du sagde. Ja, hvis den overhovedet lyd på. Det ved jeg ikke, det er det der lort. Det er lige meget. Det er lige meget. Okay, Willum, giv mig et spørgsmål. Okay. Nej, jeg skal Nå, sgu ja, da du du har har spørgsmål. Fuck det, mand. Smager det ikke godt? Det smager sgu da pis. Det smager af citron. Det smager sgu Smager citronpis. det godt? Det smager sgu da citronpis. Ej, citron smager Det er et svin, der har pisset citron ud af den. Hvor ser ulækker ud. Det er nu også en tingest. Hvor fanden er min? Er det her? Den tingest. Altså bare alt for Den tingest. Jeg brækker mig Ej, nu. prøv at se, hvor lækkert det er. Prøv at se, nu drøjer du der. Jeg skal kun have en på. Det er mega lækkert. Der kommer alt på mig. Nej, ikke drøj det ned på gulvet, men det er mig, der skal det. Ikke drøj. Sådan der. Er I klar? 3, 2. Man må ikke altid spytte i garage. Det er sgu lige meget. Jeg er ligeglad. Hey, hvad så? Jeg gider bare ikke mig et spørgsmål. Der står 1. Nej. Jo, du har givet mig et spørgsmål, jeg har givet dig et. Nå, er det kun det? Og vi har begge to vundet. Okay. Hvad hedder... Du har et point, jeg har et point. Ja, hvad hedder min? Hvad hedder... Hvor mange opslag på Instagram har jeg? 28. Jeg kan ikke engang huske det selv. Jeg kan ikke engang huske det selv. Okay. Hvad for en BMW har min far? Og du må ikke gå om og kigge. Ej, jeg ved det godt. Det skal nok være. BMW X. Nej. BMW Z. Nej. Frederik, du må ikke kigge! Jeg siger det ikke. Frederik, det skal du ikke. Du skal komme her. Du sagde, du godt vidste, så behøver du ikke kigge. Er det fordi, du ikke ved noget om BMW'er? Jo. Pas! Pas! Jeg kigger. 520 dage. 520 dage. Wow! Der! Ej, du må se mig. Ja. Fucking tomat! Au! Mom! Den er vandet på jorden. Han spiser en, der var nu på jorden. Okay, så det sidste. Kom nu. Giv mig. Det er mig, der skal give det. Nej, det er dig, der skal give mig. Hvad står der? Der skulle det. Hvad for en BMW har min far? Det ved jeg. 5X. Nej. BMW X. Nej. BMW. Vi har BMW X. Og hvad kommer der så? X. Nej, ikke BMW X. Din parti. BMW X20. Nej, det er ikke BMW Jamen, jeg har sagt 3. Hvad er det? BMW 500. Nej, BMW X. 5. Nej. BMW X500. Ja. Ja, det er det. Så Willum. Det er meget. Fuck, det er remoulade, mand. Jeg havde mig mere. Ramolade. Remoulade er det bedste. Der står 2-2. 2-2. Smager det godt? Nej. Willum, vi Så er vi færdige. Så giver mig 2, jeg giver dig 2. Hvem vandt? Ingen. Det er fint. Wow, Husk at like, abonnere. Ja. Frederik, lad
det er pisse irriterende. Det gjorde jeg sidste gang. Ja, men jeg skulle ikke færdig. Skriv ned i kommentaren, hvis det er to mærkelige. Safra kom det. I Safra. Nej. Eller Frederik. Også ikke. Nej. Frederik. Husk at husk at tjekke ham hans kanal ud. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Tristan Funk. Du glæder mig! Nej, jeg gjorde det. Jo, det gjorde jeg sgu. Nej, det var min lærer. Og husk at dislike, hvis I synes, den var dårlig. Ja, I skal bare mene jeres mening. Det er dumt. det siger jeg også. Og I må have det, som I ser ud. Hvad? Ha' det, som I ser ud. Af helvede, det er så meget, man siger.